Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har vi Aspen med, Hej. og vi skal smage den her is. Så vi vil smage nu. Nå, så vi skal lige... Okay, 3... Nej. Skal vi taste det? 3... 10 ud af 10. 10 ud af 10. 1 million ud af 10. Det tror jeg kun vi lever. Vi ses alle sammen. Og tusind tak for over 100 subscribers. Jeg er virkelig glad. Kan vi prøve at have 200? Skriv det ned i kommentaren. Vi ses. Elsker jer.